Så fast med ruten. Ja, jeg har sat den ikke. Kan nogen underlade det her? Ja, det er bedre end det, vi lige har løbet på, hvor du ikke filmet. Ja. Hvad tror du med det her, mener om den her? Jamen, hun havde ment, at det var fantastisk. Hun havde fået pulsen op. Eller yes. Ja, yes. Med en rødvinsbrand, det har været rigtig godt. Ja. Altså, jeg ser, hvad Jes har sagt. Det er bare kanon. Det er lige noget for ham. Det er god træning. Hvorfor har vi ikke en gruppe 4-0-0, Thomas? Ja, det er for galt. Ja, det er så. Og så noget med de der damer, de vil gerne løbe stærkt, har jeg hørt om. Ja, men det gjorde de. Nå. Så havde de en pris til som alle. Ja, ja. Ja. Så det var fantastisk. Og nu har du Erik. Og nu har jeg Erik. Det er 19. Ja. Og har næsten lige så langt hår. Ja, og det er så 35-gruppen. Og vi løber 5.00. Men hvem tæller? Halløj, fru Nielsen. Du kan lige filme bagfra. Tak. Har du en god kommentar? Det var hårdt. Hårdt, men godt. Godt. Alt for mange bakker og alt for meget modvind. Ja, men det kan du sige til ham i runden, der laver ruten. Lige præcis. Ja, fjols. Udled. Vi skal have det hele varmet op. Hvad med løs håndled? Er det okay? Ja, du har fået skoven på det. Vi snupper lige, mens vi jogger. Tak, Erik. Op over hovedet. Og gerne op på tæer. Ja. Så laver vi lige lidt lunches bagud. Så sætter benene bagud. Lige får skubben igennem der. Så er der kun én ting tilbage. På min side. Det er, at vi lige trækker benet op. Og lige får skubben mod den forhånd. Jeg skal lave noget sådan rundt. Det er godt håndtag, du har fundet mere, Christian. Ja. Og vi skifter. Det er det koldt. Kanon. Godt så. Herovre, hvad er målet for i dag? Jeg går efter 2,55. Ja, Ja. det synes jeg lyder fornuftigt, for du løb 2,5 sidste gang. Personlig forbedring. Ja, Så det er mit mål i dag. okay, jamen det lyder sgu også fornuftigt Og så nok. vil jeg prøve at lægge mig på hjul af Christian, Ja, så langt som jeg kan. okay. Jeg regner med at kunne slippe ham måske et par 100 meter før de 12 minutter. Hvad har du kommentarer til det, Christian? Jeg synes sgu da i år, hvis han kan. Ja, Det bliver ikke uden kamp. nej, jamen jeg synes det er fedt nok. Og jeg mener ikke løb fra den, men hans Det lød ikke sådan. Okay. Det tager vi godt. ryger vi da også alle over. Så er jeg ikke med på kameraet. Nu skal vi se. Ja. Nej, det må vi altså. Nej, så tager fingrene i luften. Ja, ja. Erik har styr på det. Det er i hvert fald ham, vi alle sammen peger på. Vup til. Kunne der ske et eller andet? Ja, ja. Sådan der, så kører det. Men altså, det er typisk tur med Thomas der. Hold kæft, mand. Living on the edge. Ja. Bonjour, damer.
Dennis, jeg forevige lige dine ben. Ja, også resten altså. Intervaller. Ja, here we go. Flytter grænserne. Uforbeholdende holdning og mening om den tur her. Tak, det er lige tilbage. Ja. Undskyld, Jes. Du sagde... Nej, hvor er det skønt. Lige ud af landvejen. Jeg vil gerne sige, at det er noget lort. Okay. Okay. Regnvejr. Og lige ude. Og dårligt streget op. Ja, okay, det er så altid noget, ja. Ja. Jeg er med med udsætning. Ja, ja, rigtigt. Ja. Går sgu ikke. Nu tænder lidt af. OK. Det er fint, så vi er der turen i Tuta. Ja, Tuta, ja. Ja, det er yes, det der. For Det er fanden. regn. Det er tempoet. Ja, Det er modvind. ja, Det er lige ud af lang landevej med tæt trafik. ja. Det kan næsten ikke gå værre. Nej. Jes, han står til bøllebånd. Men det, ved du hvad, vi må simpelthen sige, at han har haft sin tid i klubben, ikke? Og det er nu er det slut med at være torsdagsformand. Det er simpelthen mylderi. Har han været med, så har vi smidt ham ud i søen. Ja, der er en lille sød å her. Så har han fået buksevand. Ja, den er går sin bredder, så der er også vand nok til Jes. Ja. Nu er vi kommet tilbage. Sådan ser det ud, når der sidder sådan 2, 4, 6 sure løbere over modvind og dårlige veje, og ikke hvad. Dog med en lille Odense-pilser der. Og Anne, hun har givet noget drik, men Ja. det bliver på Jes' regning. Ja, det er skrevet på derinde. Hvad, Louise, nu har jeg dig lige her frisk på fad her. Du ser smilende ud. Hvorfor er du egentlig det? Fordi vi kom overhældt far. Du skal Nå. trykke tilbage, som jeg siger til dig. Og så... Chris, vi kan lige høre, hvordan det er at være på tur med de gamle. Ja, det er godt at komme tidligt op, jo. Ja, okay. Ja, det er jo noget af det, de gamle Søndag, kan. hvor vi ligger og snuger. Ja. Ja, og så er du nødt til at trække, fordi tempoet er sådan lidt sløvt, og det, så du har lige lagt dig foran. Jeg får min søvn, ja. Ja. Ja, det er modtaget. Nå, Men det er ikke all out, Jes. Jeg skal bare finde det tempo, der passer. Jamen, du løber det tempo, så siger jeg, at man kan følge med. Jensen, når nu ligger om lidt og gisper efter vejret, Ja. hvem skal så genopleve dig? Hvad? Nu skal vi lige vide, hvad vej vi skal her. Du skal rundt til venstre. Hvem skal genopleve dig, Jes? Jamen, Du har datter. jeg har 16. Men, Og vi løber det, hvor det er blindt her. ja, jamen, det er ikke blindt. Det er kun op ved broen, det er blindt. Vi har jo lidt over 4 kilometer. Så for helvede. De skal løbe intervaller. Kom så, Jensen! Jamen, det er da hyggeligt, I lige kom forbi her. Ja. Nej, I tager til højre. Nå. Nå, så er vi er også til venstre. Det er ikke kun forbehold os, eller ja. Nå ja. For. Det er simpelthen the dream team, der er her. Ja. Jeg synes godt, I kunne have udstyret Lille med en Roll One t-shirt. Det vil have glædt dig. Ja. Jeg synes, at det er sådan ureglementeret, det her. Altså, hvis I for fanden bare har fulgt den rigtige vej, jeg løb før, ikke? Men nej. Erik og Jens, eller hvad, Jens? Yes. Ja. Øj, mand. Det var ikke godt til Tour de France, det her.
en runde her, så vi lige kan se, hvem der har syndet. Og dem er der nogle stykker af. Marvind, er det nummer 1,5 det der? Ah, jeg tager nøjes med en halv. Mette, du sagde et eller andet lige før omkring din ladende gøren i dag. Jeg har spist min romkugle. Henning, jeg vil godt lige have dine kommentarer omkring mine stifinder evner. Jamen, det er noget, du ikke her på. Tak. Det var anden omvej i dag. Tak. Jeg håber, at den der søjling kan holde til det. Stærkt til sidst, I skal lige huske, at I skal gøre det samtidig, I to. Det går. Bare derude. Okay. Jamen, vi er faktisk lidt overrasket. Positivt. Fordi vi har egentlig regnet med, at du bare var gået op ad den. Jeg troede faktisk. Halløjsa. God tur. Det er her bakke nu. Nå. Jamen, Jan. Du er tabt. Jensen, hvordan har du med, at jeg og jeg, vi ved om du gik op ad bakken her? Og Jan har taget gjort. Jeg er skuffet, Jan. Det gjorde du sidst. Jeg troede, du var på mit hold. Ja, men i dag så er efter prøveri. Hej. Hej, Marie. Og så løber du bare med fuld knald op. Jeg må erkende, at du har skrevet mig i en sovtbog nu. Hvor er vi henne på en skala fra 1 til 10? Minus 10. Minus 10. Nej, skala fra 1 til 10. Minus 100. Tak. Og Vinnie, du må godt lige prøve at vælge mere positiv. Nej, jeg har vredet om første gang. Nå. For helvede. Så er de unge piger på vej. Se, de har taget løbeklubbens tøj på i dag. Ja, det kan også gå nok, fordi det anden der, det giver jo karantæne. Nå, nu er vi så langt så godt. Ja. Og Marbe, du overlever indtil videre. Det går Godt, det var faktisk udmærket. Jeg tænker, vi når kirke. Ja. Så er der udsolgt. Ja, men så er der jo en kirkegård op, hvis det går helt galt. Det må vi nok sige. Det kan vi nu lave om på nu. Ja, den sædvanlige rundgang her. Hvorfor er der ikke en, der har sådan en guitar, egentlig? Det har I ikke, han har bare det. Ja. Nej, han har sådan en trompet, faktisk. Så jeg har en guitar, hvis der er nogen, der kan spille på det. Ja, det er det. Og det er nok det, der er problemet. Kai, kan du ikke det? Kan du ikke spille på guitar? Bare der er streng på, så kan jeg godt. Okay. Jamen, pas på, vi tager dig på ordet, du. Det gør de to! Det gør du. Ja, men det er det. Marbrit, hvor klogt er det her? På gang i her? Jeg ved ikke, jeg tror ikke, det er ret klogt. Nej. Det var vel Line, der fandt på det, var det ikke? Jo, det var faktisk nogen, der fandt på det. Ja. Hvordan kunne du have fandt på det, Line? Jeg synes, det er jo spændende. Nå. Ja, jeg synes du også, det er spændende? Ja, det er rimelig. Ja. Og Jan, han synes bare, at vi er tosset. Det er godt, fru Larsen. Mangler vi for 11? Ja. Der kommer den gamle. Jeg tænker, det her det kan gemme som det sidste. Ja. Hvilket overskud. Ja. Til venstre om det hvide flag derovre. Ja, man får et godt mål på. Jo, det er. Inden du kommer for det gang, Lina, så kan du lige spørge dig, om det stadigvæk er en god idé, det her. Ja, det er det. Ja. Det gør mig. Er du enig, Marvind? Er det en god idé, det her? Ja, det er det. Ja. Hvad med dig, Bjørn? Det er bare klar. Ja, nu har vi været bakken igen, og det er næsten til min love. Okay. Det er godt nok ikke godt. Nu er det der med, Marvind, ved godt, at man siger jo 220 minus alder, det er ens makspuls. Så vil jeg gerne høre den forbindelse. Hvad var din puls deroppe af?
nok ikke passet helt til mine alder. Nej, men det er jo meget rart. Ja. Så du er 40 år? Ja. Godt så. Kommer og har den trælse med kameraet igen. Så gør du tur nummer 6. Yes. Jeg synes, du holder meget godt på. Og selv før, hvor du havde lidt skidt, så kom du alligevel faktisk lige så hurtigt ind, som du plejede. Så det var da meget. Næsten. Ja, Det ser okay ud. ja. Godt. Nu er vi på vej hen, og det er sidste runde. Og vi skal lige have en selfie her. Kan du se her? Kan vi gøre sådan her? Upsi. Alle på. Alle på. Også meget godt. Ja, vi er klar. Er I klar? Altså, Anna er her nu. Mig var her nu. Ja. Lena er nu. Vi har taget om et sværmål sige farvel til Bjørn, som udgik med defekt. Skade? Ja. Ja. Efter 30? Ja. Ja, det var sejt nok. Så. Sådan der. Perfekt. Kommer lige en bagfra. Han må vente. Ja. Vi er ikke i stand til at stoppe. Ja, det var det. Ja, det er hyggeligt. Tak, Anna. Altså, Anna og Christian. Ja, mest. Hvordan har I det? Ja, det er egentlig okay. Jamen, I har da overskud og alt muligt. Der er langt endnu. Ja. Jamen, det går da fint. Det er da væsentligt hurtigere end det, du har regnet med, så det er da bare super. Ja, jeg har blander med. Ja. Så jeg skulle godt tempo. Er det hende, der er... Ja, det vil jeg sige. Anna, du skal bare huske, at vi får klø til generalforsamlingen, hvis vi sådan pæser vores medlemmer for meget. Ja. Det var dig, du var rygmærket. Nå, okay. Okay, det var ikke pænt. Congratulations to all 3 runners. Congratulations with the bronze, silver and gold with the 3rd European Disc Championship. Hvad sagde du, Henning? Vi yes har erklæret over bakken, eller hvad er der? Hvor er Jens med det? Ja, jeg tror, det vil jeg sagt. Ja. Tror jeg er rigtigt. Men det er jo altså rart, når det ikke er, at vi lige kan bagtale om det. Vindy, du har lige nævnt, at du ikke kan snakke på vej op. Hvad skyldes det? Det er så hårdt. Der er jo ikke andet bakker hernede. Nå. Så det er ikke manglende træning, eller hvad? Det er ikke? Nej, det er det i hvert fald ikke. Okay. Nå. Måske kun det, når det er okay. Okay. Og snøfler. Og snøfler. Ja, det er også ondt. Det får vi. Nej. Godt nok. Nu er vi jo på sådan en stor bakke nummer 2. Kim. Det sagde du ikke noget om her den anden dag. Nej. Hvad har du at sige til dit forsvar? Overraskelsesmoment. Ja, det skal jeg love for. Nå. Jeg kan se, at der er nogen, der kan lide det. Ja, jamen det er fordi Vinny kommer fra Udderslev af. Ja.